Barno, hvor er vi henne? Vi er ved at gå ombord på flyet. Barno, du skal ikke gå så tæt på. Ja. Fordi linsen er så lille. Nå, det er det. Det er yderst spændende. I gør Bondo. Hallo? Bondo? Ja. Det er ikke spændende. Ja. Hvad laver vi her? Vi sætter og venter i spænding på, at vi skal flyve til New York. Okay. Alle folk de er tændte, og de er klar og afbeslutte på imod. Og de er klar til at lette. Hold da fast. Spænding alle sammen. Det må være et tegn på spænding. That's a wrap.